Forestil dig et landskab befolket med overnaturlige væsener og magi. Selvom det kan virke langt væk fra vores moderne verden, så var det virkeligheden i tidligere tider, hvor folketroens overbevisninger udgjorde den primære nøgle til at forstå virkeligheden. Jeg vil gerne tage dig med på en rejse ind i folketroens landskab. Og i dag er jeg taget til Hornbæk. Bækhesten jo gerne en, man møder, når man har brug for at krydse et eller andet. Et åløb. Og så er den meget passende lige tilgængelig der, hvor man skal bruge den. Det du kan høre her, det er mig, der forklarer min fotograf Sisse, hvad bækhesten er for en størrelse. Og så sætter man sig op, og så hvis der er flere mennesker til stede, så sjovt nok, så er der lige pludselig plads til alle. Mit navn er Ayo, og jeg er arkæolog med en kæmpe passion for folketroens fortællinger. Og bækhesten er netop et af de væsener fra folketroen, der findes fortællinger om her fra Hornbæk. Nogle af folketroens fortællinger er bevaret for eftertiden i Folkemindesamlingens arkiver. Men oprindeligt har de været et levende mundtligt fænomen, stærkt knyttet til de mennesker og det miljø, de har bevæget sig i. Vi skal den her vej, tror jeg. I dag vil jeg gerne tage dig med ud i det landskab, hvor fortællingerne er udsprunget fra og har levet. I mørke efterårsaftener kunne man høre skrig nede ved stranden. Det var strandvaskerne, der gik og jamrede sig, fordi de ikke var begravet. De fik først ro, når de blev begravet i strandkanten. Mange af sagnfortællingerne fra Hornbæk knytter sig til vand. På stranden møder man strandvaskerne, i havet havfruerne og deres havkvæg. I de to store åløb Vester- og Østerbæk bor en åmand og en bækhest. I Hornbæk Sø midt i byen bor uhyret kaldet Sønnike. Vand har været vigtigt som levebrød i Hornbæk, der har været et fiskerleje siden sin første officielle bebyggelse i 1500-tallet. Vandet har været livgivende, men har været lige så farligt og utilregneligt. Når jeg som arkæolog beskæftiger mig med sagnfortællingerne, så bevæger jeg mig ud i det landskab, jeg undersøger. Det gør jeg for at bruge mine egne sanser. Men det betyder ikke, at min sanseoplevelse på nogen måde kan oversættes til den oplevelse, fortidige mennesker har haft i disse landskaber. At bruge mine egne sanseoplevelser åbner dog op for nye perspektiver og nye spørgsmål, og bygger på den måde bro til de fortællinger og de mennesker, sagnene repræsenterer. I Hornbæk Sø boede et uhyre, som kaldtes Sønnike. Det kunne stundom optræde i andre skikkelser, for eksempel som en hest, der gik op på markerne. En pløjemand troede, det var en af hans heste og spændte den for ploven, men pludselig sprang den i søen og forsvandt. Der er nogle dele af landskabet, der har lignet sig selv i umindelige tider. Søen og de to åløb. Selv nogle af Hornbæks kringlede gader. Men samtidig har alting forandret sig et utal af gange. Et landskab kan ændre karakter, selv i løbet af en enkelt dag. Jeg prøver at forestille mig forskellige mennesker i forskellige tider, der har bevæget sig netop her. Kan vide, hvordan det har set ud. Kan vide, hvordan de har forstået og fortolket deres omgivelser. Og mens jeg stiller mig selv disse spørgsmål, så ligger mørket så lige så stille ind over Hornbæk. I Hornbæk ved den vestre bæk stod for et par menneskealdre siden et hult piletræ, som blev kaldt Jesbjørs den urene pil. Ud for denne pil kom bækkehesten som et vældigt uhyre. Særligt i måneskinsklare nætter, når månen gik bag en sky, kunne den udstøde en meget uhyggelig latter.
Den, der havde set bækkehesten, skulle helst tale så småt derom, for det betød altid sorg og ulykke. Mørket ændrer mine omgivelser. Det ændrer måden mine sanser samarbejder og måden jeg fortolker indtryk. Samtidig ændrer mørket dybde og farve i løbet af døgnet. Og historisk har det ændret helt karakter i verden fra tidligere tiders totale omsluttethed. Det er let at forstå folketroens fortællinger som gode eventyrlige historier eller ren overtro. Men i tidligere tider har de været vævet helt ind i menneskelivet. Og måske rummer de også en visdom i måden at forholde sig til sit landskab og sin verden på. Nogen mener, at angsten for mørket bor i menneskets DNA, og for mange har fortællingerne om nattens væsener sikkert skærpet opmærksomhed. For andre har det været et belejligt dække. Det var i årene 1856-57. Per Jørn boede i gården på det gamle svinefelt. Han ville en aften i marts måned besøge sin svoger i Tikøb Kro. Han gik indenom på Søgård og fik sin gode ven Ole Andersen med. De kom, da klokken ringede solen ned, og det blev midnat, da de begav sig på hjemvejen. De havde fået sig et slag kort i vor mors egen stue, og smagte godt på øl, most og mjød og var i højt humør. Vandet stod højt i Kongedammen, helt op til vejen. Der er en fra vandet, som får tag i Per Jørn. Det ene ben er allerede nede i dammen. Det var nok vandmanden. Da greb Ole Andersen til og fik ham op på det tørre. Senere fortalte han, havde ikke Ole Andersen været og manet ham ned med et fadervor, der havde det været ude med mig. Måske kommer vi aldrig til fra vores moderne perspektiv at forstå, hvad de her fortællinger har betydet for den enkelte. Men vi kan undersøge og være nysgerrige på, hvad de vækker i nutiden. Hvad de gør os opmærksomme på. Hvad sanser, fornemmer og fortolker du? Kan du komme på sporet af bækhesten?